Oh yeah. Som I kunne se, så har Freak været rimelig gavmild og simpelthen har givet mig YouTuber-ranken. Men inden vi lige ser det, så skal I lige se et lille klip, fordi jeg står nemlig i en helt anden celle, end jeg plejer at gøre. Så I kan lige se et klip af mig, der sælger min Mad Chemist celle. Ja, dit 31D, hvis det var ikke længe, fordi at Sunisim, han var simpelthen lidt et klodshoved, og så mistede han simpelthen med at dø til en eller anden gut, så ja, det var lidt træls. Men ja, vi kan altid få en af 3DB's igen forhåbentlig. Og jeg synes sikkert, at jeg kan lide det her celledesign. Det er sådan lidt klodset-agtigt her. Eller, ja, det fylder lidt meget, og jeg vil helst gerne have farm inde i det. Så jeg tænker bare lige, at vi kan få en lille timelapse af os, der river det ned. Og så os, der lige prøver at lave det lidt om. En ny celle med en masse farm og sådan noget. Okay, nu har vi lige lavet en mega sej timelapse, så nu tænker jeg lige, at vi skal se, hvad vi får i de her Kit Black Fridays her. Vi kan starte med den for 2020. Vi fik et string. Jeg ved ikke, om det er meningen, jeg skulle have fået et string der. Men jeg trak lod om at få string, så ja, og så fik jeg string. Så vi kan lige slå chatten fra her lige hurtigt. Men så tjekker vi lige Kit BF 2021. Der fik vi bare en Legend Key only. Og så 2022, der fik vi endnu en Legend Key. Og 2023, der fik vi også endnu en Legend Key. Okay, vi kan også lige tage Titan her. Okay, der fik vi to Legend Keys, en Respect Scroll, Fishing Scroll, nogle Diapoletter. Ja, vi fik lidt af hvert. Vi kan lige Respect her. Hvor er det, man tjener det der? Ja, sådan. Okay, nu skal jeg lige se, om jeg kan komme i spawn, eller i casino sikkert med den her. Så det kan vi lige få et lille klip af her. Jamen, jeg kan så sige, at vi kommer over i sikkerhed med 6 af keysene, som vi tog på kittet. Men vi har stadig en masse over i cellen. Men nu tænker jeg lige se, om vi kan åbne og få nogle gode ting. Lad os håbe på i hvert fald en hjelm eller et eller andet. Okay, og det ser ud til, at vi skal gamble en lille smule mere. Men ja, vi skal også op på 7,5 millioner. Så ja, det er godt, vi stadig kan gamble lidt. Men vi håber stadig lige på den der hjelm. Og det fik vi ikke. Så lad os se, kan vi få det her på den fjerde key. Hjelmen kom i hvert fald lige forbi der. Og ja, vi fik også det værste igen. Jamen det er da ikke godt. Så prøver vi igen her. Ser vi, hvad kan vi få. Det ser ud til, at det blev 3 poletter igen. Så ser vi, hvad kan vi få på den her key. Og hvis det er 3 poletter, så er jeg nødt til at tage 3 poletter. Okay, det blev det dårligste. Okay, og i den her key, der får vi enten jackpotten eller legend helmeten. Er vi klar på det? Og hvis jeg får det, så skal du subscribe, okay? Du må stadig gerne subscribe, gør. Men ja, jeg fik det ikke. Så nu skal vi lige se, om vi kan spille noget af det her. Men ellers så cutter vi bare til, at jeg har kommet om i de næste Legend Keys. Eller er død. Ja, og vi kom simpelthen ind uden at dø, så det er jo rimelig imponerende. Så nu skal vi simpelthen spille 14 Legend Keys. Og det tænker jeg bare, at vi kan få en lille timelapse af nu. Nej, hvor var det der uheldigt. Jeg var 2 gange tæt på en læghjelm. Og så var jeg også 1 gang tæt på jackpot. Men ja, nu skal jeg simpelthen lige spille det her og se, om jeg kan komme på de 7,5 mil. Jeg har dårligt opdaget måske et problem eller en god ting, det ved jeg ikke helt. Man kan have 2 ytis eller her. Så jeg ved ikke helt, om jeg må have den her.
det kan jeg måske lige lave en lille ticket om, fordi at, ja, det vil måske være lidt overpowered, hvis jeg har den her celle også. Så ja, det tænker jeg lige, at jeg skal lave en lille ticket om. Og nu har jeg simpelthen fået de 7,5 mil, jeg skal bruge til at aflevere og klare et A-krav, eller A-plus-krav. Så nu skal vi simpelthen bare ikke gøre andet end at gå og aflevere det her. Nu skal jeg lige finde den her lige hurtigt. Hvor den er der. Bestik, for, eller, ja, bestik dig til din frihed. Okay, 7,5 mil her. Og er de væk nu? Okay, sådan. Så nu mangler vi simpelthen en level 13 bande at være medlem af det. Så hvis du har en level 13 bande, så kan du bare lige skudde bisk, eller i hvad det hedder, kommentarfeltet. Fordi så kan det være, at jeg lige joiner den. Så mangler jeg en bit, 2 player hits og 2 wool. Så der er ikke langt før vi kan komme i A+. Og ja, det er selvfølgelig bare dejligt. Og se her, når du kommer hen til en Newfie Pinkies mega sej selv her, så er det første du ser, det er måske lidt ulovlighed deroppe, men det tager du da ikke af. Og så ser du en masse kister herinde. Og selvfølgelig er der sådan en masse hits og alt muligt. Ja, masse hits. Og masse hits. Og så, hvad det hedder, kan du se sådan en mega sej farm, vi lige hurtigt skal tage her lige om lidt, når den er fuld kode, og så ser hvor meget weed vi får. Så skal vi op til noget mere farm heroppe. Og til sidst noget mere farm, fordi vi skal have en masse penge. Og så skal vi simpelthen se det sidste her, om hvor mange penge eller weed vi får af en høstning. Og ja, så kan vi ligesom regne ud, hvor god cellen er. Og nu tænker jeg simpelthen lige, at vi kan tage farmsen her. Og jeg satser på, at vi får lidt over 200 weed. Så i hvert fald over en stak brød per gang du høster. Og det er jo rimelig godt. Så vi kan lige plante det her lag her. Eller vi kan bare gå ned og høste det alle sammen med det samme. Men jeg 200 og op cirka satser jeg på, at vi har fået. Men indtil videre, så er vi i hvert fald vi kan nå at få en stak brød per høstning. Det er rimelig godt. Så nu skal vi bare lige plante, og så kan vi lige cut til mig, der laver det fine, fine brød. Okay, nu skal vi lige have, hvad det har lavet her brød om. Se, hvor meget brød vi får cirka per høstning. Der var noget, der ikke var helt groet, men stadigvæk. Okay, en stak og en stak af 14. Mere eller mindre i hvert fald. Og det per høstning, det er... Ja, det er jo sindssygt. Men ja, jeg tænker simpelthen lige, at vi skal ned og se, om vi kan klare nogle af de krav til den nye kloak. Så ja, vi kan lige få et lille klip af mig, der måske lige går derned og kigger på kravene, og så klarer lidt af dem. Okay, lad os lige se her. Vi skal have en masse kylling. Okay, en af dem har jeg klaret allerede, det er da godt. Noget lapis, noget jernbloks, noget coke, noget fisk, respect level 3, noget stone, penge, brød, blaze rods, emeralder, guldbar. Okay, jeg er rimelig sikker på, at jeg har stonet, jeg har noget brød, jeg har fiskene, jeg tror faktisk også, at jeg har kokainet, noget lapis og noget, cooked chicken, og måske emeralderne. Så jeg tænker bare lige, at vi cutter til mig, der enten dør med tingene, eller ja, der kommer han ned i sikkerhed med tingene. Okay, vi har taget kylling, sten, lapis og blaze rods med her. Så er der en af kravene, endnu en krav, sten lige der. Okay, jeg havde nok sten med, ja. Og ja, så skal vi have fisk og altid noget med næste gang. Så er der lapis og noget kylling. Men har jeg ikke nok kylling med? Okay, vi skal se, om vi kan få noget mere kylling. Jo, okay, det var nok. Vi mangler... Det vi har, det er fiskene og kokainet. Så det kan vi lige gå op og hente, og så kan vi lige få et klip af mig, der går ned med det her. Og nu er vi simpelthen kommet herned, så vi kan aflevere det her raw salmon. Vi havde ikke nok pufferfish eller coke. Så vi må lige klare det til næste video. Eller ja, i hvert fald være tæt på at klare det til næste video. Jamen, det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber, du nåede at se med, og gerne vil se mere med. Så hvis den her video, den lige får de der 10 likes, det kunne jeg i hvert fald sætte rigtig stor pris på. Og jeg vil også bare gerne sige tusind tak til Freak, som valgte at være rigtig gavmild og give mig YouTuber rank. Han vil i hvert fald ikke fortryde det. Men ja, det var simpelthen bare det for dagens video. Så jeg håber, du nød den, og lad os bare ses i min næste video. Hej hej.